vi er lige ankommet på Maui. Har jeg brændende varme, fordi det er min søns konfirmationsrejse, så har min mor sådan planlagt, at da vi blev modtaget i lufthavn, så fik vi sådan her blomsterkrans. Jeg tror nok, det hedder en læge, hvis jeg udtaler det rigtigt. Badeværelse, fordi klokken er 3 om natten, så der er mørkt i resten af huset. Vi ankom til Maui i går, og så i dag, eller i nat, eller man skal sige, vi op og se forhåbentlig den flotteste solopgang nogensinde i vores liv. Vi skal op på et bjerg. Det er også derfor, der er så tidlig i morgen. Men jeg tænker ellers bare, at jeg vil skyde vloggen i gang her fra min ferie, og så håber jeg ellers bare rigtig meget, at I vil nyde den. Så vi er kommet op på bjerget nu, og vi er i gang med at se solopgangen. Det er seriøst. Så virkelig flot hop, og vi står sådan i 3000 meters højde, og vi er over skyerne, så det er mega nice. Jeg ligner en lille Okanok, helt seriøst. Du er en lille Okanok. Vi står bare med tæpper og to hoodies på far og Emily, og mor ligner en lille svømmer. En fun fact, som jeg gerne vil fortælle, det er, at vi står heroppe på en... står på en vulkansk krater. Så sådan, når vi kigger ud over, så kan vi se sådan en krater for lava, vulkanagtigt noget. Har du noget, du gerne vil sige, far? Ja. Så det var heroppe, vi stod, da vi skulle se solopgangen, og nu er vi gået ned til bilen. Men den er overstået, eller overstået, det lyder som om det var grimt. Eller den er færdig nu i hvert fald, og det var så pænt, at vi fik taget nogle billeder. Forhåbentlig nogle gode. Ej, man kan se solen, wow! Nu skal vi have noget morgenmad, fordi vi er sultne. Nej, det lader jeg bare ikke. Endelig. Mood. Vi er bare virkelig trætte. Efter vi var derude og spise noget morgenmad, så har vi været ude på sådan en køretur, der hedder Road to Hana. Så da vi var ude på den her køretur, så var det virkelig, virkelig flot, og det tog rigtig lang tid. Ja, jeg gør det hårdt at snakke og gå på samme tid. Vi er på vej hen til sådan en bambusskov. Jeg er helt svedig i ansigtet. Mmm, lækkert. Vi er nu kommet ind i bambusskoven. Now I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I've reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. I wanna be a man, man cub, and stroll right into town, and be just like the other men. Vi er endelig blevet færdige med den der hike, vi var på. Hvad har du at sige? Vi har lige været heroppe ved vandfaldet og ude og været. Jeg glemte selvfølgelig mit GoPro, så jeg fik slet ikke filmet det. Velkommen til den her vlog. Jeg hedder Victoria, og det her er en vlog. Jeg tror, der skal være min nye intro til, når jeg laver vlogs. What time is it? Summertime, we are on vacation. Så lige nu er klokken 13:20, det vil sige, at jeg starter den her vlog pænt sen. Men i dag her til morgen, hvis jeg lige hurtigt giver en recap om, hvad der skete, så jeg ikke føler, at I går glip af noget. Jeg ved ikke, om den her vlog kommer til at se sammen med hinanden, men i hvert fald i går, der var vi op sådan klokken 2:30 meter om nat. Så i dag så sover vi lidt længere, og så har vi spist noget morgenmad, og egentlig bare sådan lige slappet af og været i bad og sådan forskellige ting. Vi har lige haft et lille stop på McDonald's for at købe noget at drikke. Vi skal ud på sådan en tur, hvor at vi blandt andet skal se nogle blowholes, og så skal vi ud på sådan en lille hike. I dag, så er det den 4. juli, og hvis I ikke allerede ved, hvad det er, så er det ligesom USA's uafhængighedsdag. Jeg kan huske sidste år, så sagde jeg det forkert. 4th of July. Jeg kan ikke finde ud af at udtale, lige gider du sige det. 4th of July. Præcis. Jeg håber og krydser fingre for, at vi kan se fyrværkeri i aften, men det er ikke sikkert, at det bliver til noget. Så vi er kommet op nu, og der er nogle af de der blowholes lige hernede. Vi har lige taget nogle billeder, og jeg vil lige vise, hvordan det er, der ser ud, hvis jeg altså ikke vil der. Ellers så får jeg det på kamera, så skal det nok blive fedt. Derovre. Prøv lige at se, hvor flot vandet er. I wanna be like you.
Kronhavn. Solen er mega skarp. Vi er kommet ud til noget, der hedder... Jeg kan ikke udtale det, så nu børneudtaler jeg det. Papa Nala Hoa Point. Jeg skal måske ud på en hike, men jeg håber, at vi ikke skal alligevel. En eller anden red mig for den her familie. Should I put my shoes? Put them on your head. I am making a Coco-loco. Vi har lige været derhen og købt nogle ting. Vi har blandt andet købt noget pineapple lemonade. Jeg skal lige ind i køer. Hjælp! Desværre var vi nødt til at bruge rigtig sure, men det er der ikke noget at gøre ved. Ej, hvor er jeg rød. Jeg er brændt i ansigtet. Nu er det min tur. Gimme. Gimme hen efter midnight. Eller bare nu. Jeg vil også gerne have en man nu. Jeg vil godt have en fløn. Det er hyggeligt. Har du haft det før? Der kommer en bil der. Ja. Nu er vi kommet frem til et sted, hvor vi skal spise noget aftensmad. Klokken den er nemlig 6:15. Vi har det alle sammen mega varmt, og bare sveden der bare suget ind i vores krop igen. Lever vores bedste liv lige nu. Min ben klister fast til sædet. Jeg har de værste mærker nogensinde efter at sidde ned. Desværre så skal vi... Ej, der stod Hanna. Ligesom Hanna for, min family. And family means no one gets left behind. Prøv sådan lige at lægge mærke til, hvor sådan hurtigt jeg bliver distraheret. Det sker seriøst hele tiden. Marlene. Vahine. Det var min dås. Wow, freaking lobster. Det der er altså ikke min nipple, men det er min bikini, der har en fold. Hvordan tror man får en kæreste, når man er distraheret ned på himlen? Ja. Der får du ikke... Nej, man gør fra Google, så ser man boyfriend, og så kan man bestille, når man har fået en pæn, ikke? Boyfriend med TV, ja. Yes. Several days later. Klokken er lige nu 18:30, og jeg er i gang med at lave cinnamon rolls. Så er de kommet ud af ovnen, og lad os bare sige, det ser lækkert ud. Det her lys, ikke også? Det er ikke godt, men det gør sådan her. Ja, godt. Så familie, se lige her. Wow. Wow. 3, 2, 1, nu. Det kan man bare høre alle sammen. Undskyld, det sådan, det ser ud. Den her lille taste test cinnamon roll bag med mig, ikke bag med mig, bag med mig til. Vi ses bare, når der sker noget lidt spændende.